Velkommen til Simons Diablo Show! Hej, jeg hedder Simon, og jeg vil vise lidt Diablo her. Det er sådan nogle få tricks, som jeg gerne lige vil vise jer. Og nu går det helt galt, ja. Lige i gang her. Sådan, ja. Så går vi så i gang sådan her. Sådan her. Kører vi bare sådan her, og det er grundtingene fra Diablo. Og så gør man sådan her, for at få fart på. Det er en meget god måde at gøre det på, hvis man er nybegynder, ikke? Så kan man lige få fart på sådan her. Og hvis vi kunne få det i slow motion, det kan vi ikke. Så jeg blev bare nødt til at vise det sådan her. Det ser nu også meget fedt ud. Så skal jeg lige lave sådan en fedt trick, hvor man gør sådan her. Får man lige op på pinden. Wow, fik I den? Hvis vi kan lige få den i slow motion. Nej, det kan vi ikke. Så prøver vi. Så prøver vi den frække her. Så laver vi den frække her. Nej, det er fræk. Det kan vi ikke have. Så kaster vi den op i luften, og det er kun en lille en. Jeg ved ikke, om I kan se det, kan jeg nok ikke, fordi at... Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke, fordi kameraet, det styres af en bænk. Lad os så lige se. Og se her. Så greb jeg den lige der. Det er sgu da pænt fedt. Lad os lige prøve igen. Lidt længere væk. Ej, det var ikke lige det. Det var ikke det. Det var bare for sjov, fordi jeg skulle lige vise jer, hvad der kan ske, når man ikke gør det rigtigt. Er det euro? Ja. Er det euro? Ja, seriøst. Yeah! I'll come down in me. Jeg skulle lige hjælpe den med en af vores researchers derinde, som sidder og finder nye tricks til Diablo og sådan noget. Nu skal vi ind og høre den. Så skal jeg lige se et skide godt trick, som jeg har øvet mig rigtig meget på. Vi skal høre the final countdown. Og se her. Det kan ske, hvis man ikke gør det rigtigt. Final countdown. Lad os så lige prøve at kaste den sindssygt hårdt op. Ej, det her er min afslutning, desværre. Så må jeg vente til næste gang, for jeg kan se noget rigtig sygt noget. Og der vil jeg nemlig kaste mig ud i brænderne der med til Diablo. Men så går det her med Diabloen. Så nu skal I se, der er afgørende trick. Wow. Det var ikke det, jeg ville gøre. Nu skal jeg lige vise, hvad jeg vil gøre. Det her det er min afslutning. Så kan I se her. Det var min afslutning. Og så vil jeg bare sige til jer børn derude. Øv jer. Og mor jer med jeres Diablo.